Vi har fået tre perspektiver. De var forskellige. Og derfor er der selvfølgelig også mulighed for at stille forskellige spørgsmål altså, til panelet her. Tusind tak for de her spændende oplæg og for rigtig mange altså indsigtsfulde og fede tal og overblik over, hvordan ser det egentlig ud, også i de forskellige nordiske lande, og hvordan. Men jeg kunne egentlig godt tænke mig at høre jeres bud på, hvordan man kunne, I nåede lidt til det, nogen af jer, men kunne I våge nogle bud på, hvad der kunne være skridt i en retning, sådan som I ser det, hen imod at imødekomme en endnu større omsorgskrise fremadrettet? Er der nogen af jer, der vil lægge for? Ja, Thomas? Ja, tak skal du have. Hvad hedder det? Ja, altså jeg tænker tre ting. Det ene, det er, altså, ja, det er vist blevet slået fast, at normeringer alene gør det ikke. Men vi har også historisk lave normeringer. Altså i hvert fald de tal, jeg har set for de sidste 25 år, der normeringerne i vuggestuer og børnehaver er faldet. Og man kan sige, at det er vanskeligere at yde god omsorg, når man er presset. Det næste, det er simpelthen, som du sagde noget om, Ditte, altså her begynder at udvikle et omsorgssprog. Altså, vi begynder, hvad er omsorg for noget, ikke? Altså, jeg har mine udviklingspsykologiske begreber, og andre kunne have nogle filosofiske begreber for det, og andre igen kan have nogle sociologiske begreber. Altså, begynder at sige, at omsorgen begynder at få et sprog, fordi med sprog følger bevidsthed. Også, ikke? Og vi kan lave en praksis, der ligger op til det. Så det er nummer to. Det er også sprog, fokus, bevidsthed. Og det sidste, det handler om uddannelsen. Fordi sådan som, jeg tror det var Bent, der mest sagde noget om det, altså at omsorgskompetence er i høj grad kropslige kompetencer. Og det er nogle kompetencer, altså, I mødet med små børn, der trigges altså også ens eget shit, for nu at sige det populært, ikke? Ens eget shit og ens egne kompetencer kommer til syne i mødet med små børn, ikke? Og det vil sige, altså den uddannelse, der foregår på, hvad hedder det, pædagoguddannelserne, skal altså ikke bare være en akademisk uddannelse. Det skal altså være en, hvor man forberedes til det konkrete, sociale, emotionelle samspil med de konkrete børn. Og hvordan man lige gør det, det ved jeg ikke, men det går i hvert fald imod den akademisering, der er foregået af de fleste uddannelser de sidste par årtier. Ja. Lone, værsgo. Ja, tak til Thomas. Jeg er helt enig, og jeg vil så gerne supplere. Altså policy, vi er nødt til at få policy på banen. Altså til, vi får ikke ændret praksis, hvis vi ikke også får det her prioriteret helt fra oven af. Det gør vi ikke. Også med de fornødne ressourcer, der så skal med. Så den ene ting. Og den anden ting, jeg tænker også, vi kunne gøre mere af, det er den inspirerende praksis at få den frem i lyset i. Jeg havde selv på en af mine mange slides en case fra Viborg, hvor de jo siden vi havde barnet i centrum for 10 år siden, har indført legestuer for kommende vuggestuebørn, hvor de kan komme nærmest 5 til 8 måneder, men omkring 6 måneder, før de overhovedet starter i vuggestuen, så kan de komme i en ugentlig legestue en time om dagen. Eller en time om ugen, bare være med deres forældre og fornemme stemning og fornemme, hvad der foregår. Det er jo en måde at få arbejdet med omsorgen i en situation, som alle børn jo er underlagt, netop det her med at skulle starte i en institution. Hvordan gør vi det? Christian? Hver gang jeg er ude og sige noget om, at jeg synes sådan set, at det giver god mening at måle færdigheder i skolen og måle også kvalitet i dagtilbud og så videre, så bliver jeg ofte mødt med en kritik, der siger, nå, men vi har kun de målinger på det, vi kan måle. Ikke? Det er det første, og det andet, det siger så, det vi kan måle, det bliver så det, der bliver vigtigt. Og jeg tror, det er rigtigt nok, at det vi måler, det bliver det, der bliver gjort til noget, der er vigtigt. Så skal vi bare sørge for at måle det rigtigt. Ikke? Og det kunne være gode målinger på omsorg. Altså skal vi også have kvalitet i den måde, vi måler det på? Det mener jeg ikke, at vi har med, altså det kan på et policy-niveau være fornuftigt nok at have nogle
indikation af, hvad vej bevæger det sig, hvis det er, man siger, at vi skal have flere voksne per barn derude, så er minimumsnormering, og det er målet måske fornuftigt nok. Men vi kan gå skridtet videre. Vi kan få skabt nogle ordentlige målinger af kvalitet, omsorgskvaliteten i dagtilbud. Hvis vi gør det, så bliver det lige pludselig det, der er vigtigt, og det, der er værdifuldt. Og så er vi med til at skubbe på hele den sociale orden omkring det. Det er det ene. Og så i forhold til det her, jeg er ikke enig i betragtningen om, at det handler om at få mere praksis ind i pædagoguddannelsen. I virkeligheden, hvis man kigger hen over de sidste mange år, så er det gået i retning af mere praksis. Og som Hans Uwe Otto inden for det sociale arbejde påpegede i gang i 1972, så bidrager det her, at der ikke er det her brud med praksis, det bidrager til det, han kaldte nicht professionaliserte, altså nogen, der ikke er professionelle i deres arbejde. Det betyder ikke, at man ikke skal oplæres, det betyder ikke, at man ikke skal få teorien, udviklingsteorien omkring børns udvikling osv. Altså prøv at tænke sig, den har de ikke længere med sig på samme måde, ikke? Det synes jeg er et problem. Og hvis man så, nu hørte jeg desværre ikke Bents oplæg tidligere, men har læst på lektien, og har den her idé om, at vi habituelt er disponeret for at yde omsorg, derfor måske mindre betydning for den sekundære disponering, prægning gennem uddannelse. Men hvis vi er det, så er det bare ikke nok. Det er for at sige, det er ikke tilstrækkeligt. Det skal kombineres med det vidensgrundlag, der skal til at møde de her børn på den rigtige måde og yde den situerede omsorg, altså møde barnet i forhold til det, barnet har behov for. Det tror jeg ikke, vi klarer med mere praksis, desværre. Ja, det var heller ikke helt min pointe, men skidt med det. Okay. Men nu er der et spørgsmål hernede fra. Værsgo. Nå, den er til. Ja, jeg hedder Bente Jensen og har interesseret mig for professions- og praksisudvikling i forbindelse med dagtilbud i mange herrens år og i forbindelse med nyere tiltag. Christian, du peger på Fanden Brooks forskning og Jan Peters forskning, og det de jo især er kendt for i europæisk forskning, det er jo at komme op med et begreb om systemer af kompetenceudvikling. Så jeg tænker, har I et bud på, om man måske kunne tænke, ikke uddannelsen forfra, men så praksis med uddannelse, altså efteruddannelse, videreuddannelse i sådanne systemer. Jeg ved ikke, om I har et bud, men vi kan jo tænke sammen om, hvad der eventuelt skulle til i den sammenhæng. Og også i relation til diskussionen om, hvorvidt det er normeringer, der skal til, eller det er andre former for efter- og videreuddannelse, eller allerbedst begge dele. Tak for jeres super oplæg. Meget. Men altså, det har vi jo så lige tre korte svar på, fordi så skal vi holde en pause. Eller? Nej. Skal jeg prøve at komme med et bud? Altså, jeg vil sige, at det kunne da være fantastisk, hvis vi kunne lave en systemisk udvikling af omsorg, og jeg vil da bifalde den kommune, eller de kommuner, som kommer og siger, at det er det, vi gerne vil. Så vil vi da rigtig gerne lave følgeforskning på det. Vi mangler helt klart forskningsprojekter, som er optaget af det her. Så, men, og der vil jeg da sige, en systemisk tankegang vil da være super oplagt, når vi når dertil. Så bare kom. Vi er klar. Christian? Altså for mig at se, så er det jo en balance dels selvfølgelig mellem den enkeltes kompetencer til at løfte opgaven. Men jeg synes i den her sammenhæng, at den materialistiske side af sagen, nemlig at der er en voksen, man kan henvende sig til og blive trøstet af. At der er en voksen, der ser, når det går galt i børnefællesskabet. Altså det er svært at reducere til, at man bliver som vi har set i skolen, altså, så er det classroom management, ikke, som skal klare, og så skal man manage den her stue. Jeg tror, vi skal gå på to ben i det her spørgsmål. Der bliver desværre ikke tid til flere spørgsmål og svar i denne her runde. Vi holder nu en pause til 15:05, hvor vi mødes igen.